Vestbroen blev bygget 1989 til 1994. Vestbroen er 6.618 meter lang og er både en vej og en jernbanebro. Broens gennemsejlingshøjde er 18 meter. Sprogø ligger midt i Storebælt og forbinder broer og tunnel. Sprogø har fordoblet sin størrelse 4 gange efter anlægsarbejdet. Den gamle Sprogø-del er fredet. I dag er Sprogø ubeboet. Østbroen blev bygget 1988 til 1998. Broen er 6.790 meter lang. Pylonerne blev støbt i Kalundborg og blev fragtet 70 km ud til brostedet, og pylonerne blev støbt på stedet 4 meter ad gangen. Pylonerne bærer hovedkablerne via kabelsadler. Pylonerne er 254 meter. Det er et af Danmarks højeste punkter. Ankerblokkene er også støbt i Kalundborg og fragtet ud til brostedet. Ankerblokkene blev også støbt på brostedet. Hængebroen mellem de to ankerblokker er ca. 2.700 meter lang. Hele ankerblokken vejer 325 tons. Hver sengekasse vejer 55 tons. Sengekasserne er anbragt på stenpuder for at give dem et stabilt underlag. Der er i alt ca. 63 meter høje. En bropille vejer i gennemsnit 6.000 tons. Der er i alt 19 bropiller. Heraf 12 mellem Sjælland og den østlige ankerblok, og 7 mellem Sprogø og den vestlige ankerblok. Østtunnelen blev bygget 1988 til 1996. Tunnelen er 8.024 meter lang. Den blev boret med 4 store boremaskiner. Tunnelens dybeste punkt er 75 meter under havet. Kablerne er hver ca. 3 km lange og 83 cm i diameter. De samlede omkostninger for hele Storebæltsprojektet blev 21,4 milliarder.